Hej og velkommen. Vi er jo færdige med vores serie Pack Battles, som hvem var det egentlig, der vandt den? Mig. Og du skulle så vælge noget, du gerne vil breake, og nu har der lige været release på det helt nye sæt. Kan du hvad det hedder? Pitch Black. Og det vil du sindssygt gerne åbne. Ja. Så du valgte jo, at du skulle have en ETB'er og åbne. Far er lidt glad for, at det ikke blev en af fars... Ascended Heroes. Ja, ikke? Det kunne godt have godt valgt, hvis der ikke var det her. Ja. Hvad er det chase-kort er i det her? Darkrai. Ja. Ikke? Illustration Raw. Så se du får pakket op, så kan vi lige spole lidt, mens du pakker op, og gå vise, hvad der ikke er i. Og så er der sådan en mappe. Og jeg gider ikke vise kortene, på det, så vil det tage for lang tid. Og kassen ser sådan her ud. Ja, ret sej kasse, hva'? Helt sort. Med Darkrai på. Så sådan her. Så er der lige Pitch Black pakker. Som jeg skal åbne. Man kan ikke så godt se dem. Men jeg har 9 pakker. Så er der en sleeves. Nej, så er der promokortet. Det har vi ikke set. Må jeg se det? Sarute. Det er flot. Har du set det? Se. Så er der så nogle terninger. Og så er der en lille Darkrai med. Det er også meget få. Så er der nogle kort. Energikort, hvis man skal spille spillet. Og så er der nogle sleeves. Mega fed sleeves. Så kan bare tage sleeves, når du er klar til, hvis du trækker noget godt. Ja. Og skynd dig også lige at finde nogle hard sleeves frem. Det tager vi bagefter. Ja. Første pakke. Skal jeg gøre det nu? Nu er det Lucario! Så var det Pikachu. Eller bare med korttræk. Men fedt det med Lucario nu. Kan der være godt, Paki? Nej. Endo. Jo. Hvad er det? Trainer? Rust Syndicate Grunt. Wow. Sjovt navn. Hvad fedt kort, hva'? Og sjovt navn. Jeg troede ikke, der var noget, men det var der simpelthen. Så kan jeg sleeve for dig. Du er den der, der prøver sleeves. Yes. Du er min hjælper i dag. Man skal kende sin arbejdsopgave. En ud af et pull. Eller 2 ud af et pull, på grund af promokortet og sådan noget. Det får man jo, så det er ikke et pull. Så 1 ud af et pull. Det var to. Ej, det er den, som der er promo. Sarute, ja. Gør far et sleeve klar nu. Jeg tænker, der kommer et hit næste pakke. Og der kan også være rengøringsassistent for dig. Ej, hvorfor er den ene med Lucario og den anden med Pikachu? Men der er forskellige på, tror jeg. Det har jeg set. Nogle åbninger på USA. Kangaskhan. Nej. Heller ikke noget der. Ej, jeg har kun 6 pakker tilbage. Jeg glemmer Darkrai pakker. Wow, nu er den også grøn med vinersår. Nu må det altså stoppe. Ja. Nu må det altså stoppe med det. Det er lige før jeg skal begynde at samle på dem som Pokémon-kort. Det er Direct Code Cards, som altså kommer i forskellige slags. Det er lige før jeg skal samle på dem. Det vil jeg altså godt, nu er der forskellige. Så dem der vil jeg godt have. Så giver jeg dem herovre.
Men er det forskellige? Jeg tror det var. Må jeg se det? Det er et fedt pull. Armor Rouge Illustration Rare, mega fedt. Det er altså et af de farset, der er absolut fedeste kort. 2 pulls. Ja. Venusaur igen. Det er min anden Venusaur. En vildt til de træk det der. Det er mega fedt kort. Og et til. Det er Slowbro. Slowbro! Det er fedt! Det er en af dine yndlingshold deroppe. Jeg elsker Slowpoke. ETB. Jeg elsker Slowpoke. Mega fedt Slowbro. Det er altså 2 af de fedeste illustration rares, man kan få i det her sæt, synes jeg. Det synes jeg også. Jeg elsker Slowpoke. Slowbro. Og Slowpoke. Ja, udviklingen er. Ja, jeg prøver ikke på Pokémon Go at lave Slowbro. Jeg kan godt lige mere klar med det held, du har lige nu. Ja. Det der Slowbro er flot. Nej. 3 pakker tilbage. Mm. Men hold da op. 4 pulls har jeg. ETB indtil videre. Kun 3. Promo er stadigvæk ikke et pull. Jo, det er. Men hvis vi prøver Gardevoir. Gem det. Skal jeg vise den? Gardevoir. Code card. Ej, jeg tror, jeg kunne se noget. Ja. En EX. Mega Darkrai EX. 4 pulls. Det er også et fedt. Det er mega flot EX-kort. Ja. Darkrai. Så nu har jeg 4 puls. Men det er Pikachu igen. Og det samler bare bunker. Hold de kort. Så jeg kunne godt se et pull. Nu vil jeg godt lige have et rigtig godt pull. Jeg tror ikke, du skal brokke den til noget af den ETB. Jeg troede det var en EX. Er det last pack Magic? Ja. Hvilket kort synes du, der er fedest? Jeg kan godt lide det der så Slowbro og det der Armor Rouge. Armor Rouge. Lucario. Jeg kan godt lige trække en af de bedste pulls. Det kan godt nok også være en lang video. Så en promokort, vi fik med. En Rust Syndicate Grunt. Og en Mega Darkrai EX. Mega flot EX-kort. Og så de 2 Slowbro. Mega fedt kort. Og Armor Rouge. Og der er ikke en helt tosset præmie, du fik der, hva' kammerat? Nej. Tak fordi I fulgte med i vores packband-serie. Vi vender snart tilbage med noget et helt nyt, som vi selv synes bliver ret sjovt, ikke? Hvor vi ikke afslører noget, vel? Men det bliver godt, tror jeg. Vi ses. Hej!